Nanna Kirkebjerg, praktiserende læge, jeg fortsætter. Jeg vil gerne fortælle om, hvordan man med integrativ medicin kan få et blodtryk ned, som er forhøjet. Det kan man gøre ved, at man selvfølgelig lægefagligt kigger på, at det ikke er alt for højt, og derfor også fare for, at man får blodpropper eller hjerneblødning eller andre alvorlige sygdomme. Men hvis det er forsvarligt lægefagligt, så kan man starte med de første 3 uger at instruere i 2 enkle ting til patienten. Det ene det er, at man får fat i noget padderokke. Se. Padderokke vokser i naturen og er en af de ældste healingplanter også, der findes. Padderokke har meget kisel i sig og skal koges ret meget, for at man skal få en virkning ud af padderokken. Den virkning, vi gerne vil have, når vi sænker blodtrykket, det er vanddrivende og går til nyrerne. Det er også meget traditionel blodtryksmedicin, der er vanddrivende og går til nyrerne. Men det er altså naturens vej, kan man sige. Så man skal koge padderokke teen ret meget, så de her kraftige græsstilker bliver opløst, og det kommer de her stoffer ud, som virker på nyrerne. 1-3 kopper dagligt, afhængig af, hvor meget man vil have effekt. Og udover det, så findes der ret meget naturmedicin, som er lavet på padderokke. Equisetum hedder det, som er i forskellige kombinationer. Equisetum for eksempel sammen med noget guld, og equisetum sammen med kobber og så videre, som gør, at det bliver en ekstra effekt på både nyre og hjerte. Men der skal det være en læge, der udskriver recepterne. Men det er meget nemt at starte med selv købe noget padderokke til, hvis man har for højt blodtryk. Og selvfølgelig også hele tiden monitorere det, gå til egen læge og sørge for, at det er forsvarligt, det man gør. Udover padderokke, så er der forsket i noget, der hedder march-meditation. Det vil sige, at man går nogle march, altså nogle lange vandreture. De skal helst være over 2 timer ad gangen, så at hjertet kommer i en rytme, hvor at pulsen ligger omkring de 70-80 stykker. Det har vist sig at sænke blodtrykket. Og man kan selv lave et eksperiment derhjemme ved, at man tager blodtrykket inden man går en lang tur, og efter man kommer hjem fra turen. Det, der er vigtigt med de her ture, det er, at man ikke anstrenger sig for meget. Man går i et godt gåtempo. Man skal helst ikke tale med nogen, fordi det også skal have en fordybende, lidt meditativ virkning. Derfor hedder det march-meditation. Det, der sker, det er, at hjertets systole og diastole, som arbejder på, at trykket i hjertet, når man hjertet modtager blod, og trykket, som hjertet pumper blod ud med, at det kommer i en god balance. Det er i hvert fald nogle sjove målinger at lave, og vi laver den på Lucirklingen, hvor vores gæster går rundt om søen, som er lige foran Danlund Slot, hvor vi hører til. Og der måler vi så blodtrykket før og efter, som et sådan et eksperiment, vi har kørende derude. Og det er yderst sjældent, at blodtrykket ikke går betydeligt ned efter en lang tur. Det er 2 enkle ting, man kan gøre for at få blodtrykket ned, og for at undgå os at få traditionel medicin, som også har masse bivirkninger. Vi kan ikke få traditionel lægevidenskabelig medicin, uden at det har masse bivirkninger ved sig. Og sådan er det. Man skal altid overveje bivirkninger i forhold til virkningen. Og hvis virkningen overstiger bivirkninger, skal man selvfølgelig tage medicinen. Så det er ikke fordi, at jeg er mod traditionel medicin. Jeg synes bare, det er fint at prøve andre måder, andre behandlingsmåder først. WHO, World Health Organization, vil også gerne have hjælp til at sætte som målsætning, at vi skal blive bedre til at bruge mindre medicin og erstatte medicin med andre behandlingsformer. En anden ting, som WHO også udtaler sig om, er, at i 2020 så bliver stress den største vestlige sygdom. Og når man har stress, så pumper de her stresshormoner løs i kroppen. Det er dem, vi kender, serotonin, dopamin, adrenalin osv. Og de gør også, at vores blodtryk går op. Så det her det er også altså en god måde at berolige kroppen på, få blodtrykket ned, gå nogle lange ture, få stresshormoner ud af kroppen og drikke noget padderokke-te, så der kommer mere flow i nyrerne, så affaldsstofferne også kommer ud.
via nyrerne. Næste gang skal jeg fortælle lidt mere om, hvordan vi også kan gå til leveren.